I dag der skal vi se på, hvordan du skal lave sådan et online kladehæfte her i BookCreator, som din lærer kan se. I kan se, her har jeg lavet en forside til mit kladehæfte, og så her har jeg lavet sådan et screenshot af opgaven. Her er der et billede af mit forsøg, og hernede har jeg skrevet noget om min forsøg. Lad os lige se på, hvordan at du gør det. Du går ind på skoletube.dk. Logger ind med Unilogin. Og her er vi på vej ind. Så går vi herned og finder BookCreator. Her kan du se noget vigtig information. Du må ikke tage et billede af dig selv eller andre at lægge på. Du må ikke tage en video af dig selv eller andre at lægge på. Du må ikke tale, altså lave en stemmeoptagelse af dig selv. Og du må heller ikke skrive noget, som er personligt. Vi starter app. Sådan her ser det ud, hvis du aldrig før har været inde i SkoleTube. Her skal du skrive den kode, som din lærer giver dig. Den skriver vi lige. Hvis nu vi siger, at du før har været inde i BookCreator, så skal du i stedet for trykke på de tre streger her og sige deltag i et bibliotek, og så skal du igen skrive koden her og trykke deltag i bibliotek. Det kan også være, der står Join Library. Her skal vi lave en ny bog. Vi trykker, og vi må vælge mellem de tre øverste, altså den stående, den kvadratiske eller den liggende. Jeg kan godt lide den kvadratiske, så den vælger jeg. Herinde der er det sådan, at på plusset der kan du indsætte noget, på i'et kan du ændre noget, altså informationen eller kontrollør. Jeg starter med at sige medier, og jeg siger importer, og så siger jeg filer, for jeg har faktisk et billede liggende her på min computer. Det har jeg liggende her. Et vandglas. Så kan jeg indsætte noget tekst. Jeg kan skrive vand. Og overflade spænding, som jo faktisk er mit emne herinde. Jeg kan gøre det lige så stort som billedet her. Tryk på i'et for at ændre det. Hive det stort. Sæt det ind i midten og gør det fedt. Så har jeg min overskrift her, og nu er jeg tilfreds. Sådan. Nu skal jeg lige hive det ind. But. Nu går jeg til næste side. Her kan jeg så gå ind og arbejde med siden. Vi siger herinde. Jeg har jo mit mini-forsøg liggende her, og jeg kan bruge mit klippeværktøj, hvis jeg sidder på en computer. Jeg kan også bare på en Mac her, kan jeg gøre sådan her. Og tage et billede af det. Og det kan jeg så indsætte her. Filer. Hvor jeg også indsætter mit billede af forsøget og noget tekst nedenunder. Hvis jeg skal skrive tekst, husk at jeg kan gøre det lige her. Husk at du ikke må optage dig selv. Du må godt skrive med en blyant, for eksempel. Det kan man faktisk godt gøre. Så kan man sige sådan en her. Så ser det sådan noget. Det kan jeg så slette igen. Hvis du ønsker at slette noget, er det her på i'et og ned på slet. Eller simpelthen bare tryk på tilbage-tasten på din computer eller delete. Det var altså sådan, at du overordnet set arbejder i BookCreator. For nogen kan det måske være svært at overskue, hvis det er det første gang, men faktisk er det sådan, at det er noget, man hurtigt lærer. Så prøv lige en gang at arbejde. Hvis det går helt galt, så må du lave en tråd på Aula, og så sende dine ting der i stedet for. God fornøjelse med forsøgene i dag.